Hej alle sammen, og velkommen tilbage til The West Coast. Jeg er lige i gang med at så den her mark her færdig, som vores medarbejder ikke lige magtede at gå i gang kl. 6 her til morgen, som han skulle. Så den er vi nødt til lige at tage selv. Og det må vi jo så lige gøre. Og så kan vi jo også bruge hele bredden af såmaskinen faktisk. Det var vedkommende, der så det i går, ikke så god til faktisk. Det troede jeg ellers, at han eller hun ville være. Men det var han ikke. Den her, den tager vi lige og kører sådan her rundt om. Og så mister vi godt nok noget der, men når vi høster det, så er det faktisk utrolig meget nemmere at høste ind ved siden af sådan en pæl, hvis man tager det i sådan, hvad kalder man det, laver sådan noget spids ud af det. Det var egentlig ikke lige min plan, vi skulle have sået den mark her i dag. Men det må vi jo så gøre. Det var heller ikke lige min plan, at det skulle nå at gro resten af marken, inden vi blev færdige. Jeg troede jeg faktisk ikke, at at det groede så hurtigt, når vi bruger season mod. Men det gjorde det. Og så tager vi det bare lige sådan her. Nu er jeg egentlig færdig ned i den her ende, så nu tror jeg egentlig lige, at jeg vælger at tage de her forager her, når jeg er i gang. Selvom det bliver lidt noget rod. Men det er da ikke noget at gøre ved, når medarbejderne de ikke lige så sådan, som jeg gerne ville have, de skulle så. Se, han har heller ikke, eller han har heller ikke stoppet samme sted hver gang. Hernede i foråret, det er faktisk slet ikke et særligt godt job, vedkommende har udført for os. Men det er det, man må forvente. Og det er derfor, sådan ser jeg, at den heller ikke kan blive 100% realistisk. Og slet ikke, når man er nødt til at ligge og køre oven i det, man egentlig har sået, og det egentlig er groet noget af det. Så man plejer det vist heller ikke at være i den virkelige verden. Ja, jeg kører altså hen over det her en gang til, fordi ellers så kan jeg jo hæve og sænke hele tiden. Men ikke, jeg kan få det hele med her, hvis jeg er heldig. Det er tæt på. Det er i hvert fald så tæt på, at jeg ikke vil ligge og køre tilbage efter det. Ellers en skam, fordi man kan da køre ret stærkt med den såmaskine her. Det er lidt en skam, at de ikke lige helt fungerer sådan, som jeg gerne ville have, de skulle fungere. Så skal vi egentlig bare her, og det er blevet lidt diset, kan jeg se. Herindefra kan vi ikke se noget som helst, faktisk. Kører vi lige op langsomt her, så vi ikke skal til at lægge og køre alt for meget ud i det, når vi skal vende. Det er så her, det kniver med at dreje en lille bitte smule. Sådan, det gik vist alligevel. Jeg skulle nok ikke have sået helt ud til kanten, fordi vi får jo faktisk et problem, når vi skal have ind med vores majetasker og vores skær vores vogn. Fordi der er jeg nødt til at køre ind på marken. Og det fik jeg jo skæld ud over sidste gang. Nej, jeg fik ikke skæld ud. Der var bare nogen, der kommenterede, at man kører ikke i kornet. Nej, det gør man så heller ikke, men når man ikke kan være andre steder, så er man nødt til det. Og jeg så faktisk lige i sommer, hvis man kan sige lige i sommer, når det er længe siden, det har været sommer i Danmark. At der var en, han kørte faktisk lige ind på marken og smed hans header trailer. De der spidser der, dem gør jeg altså ikke noget ved. Og smed hans header trailer og satte headeren på, og der var faktisk ikke så meget, der... jeg tror faktisk, han havde akshæver på,
Og jeg tror, så længe man har aktiehæver på, så det man kører ned, det løfter man jo egentlig. Det lød faktisk ikke ret professionelt. Så løfter man vel egentlig meget af det op igen. Så der ikke går så meget til spil. Jeg ved heller ikke, om der er GPS på sådan en, det er jo egentlig mærkeligt, når den er så stor. Jeg kan ikke se nogen GPS op på taget i hvert fald. Det undrer mig faktisk en del. Men når vi har sået den mark her, så skal vi have gødet nogle græsmarker. Fordi vores pengebeholdning deroppe, den er ved at være ret lav. Og vi ved jo alle sammen, der er penge i græs. Så det skal vi have lavet. Og vi skal helst have så stor udbytte ud af det som overhovedet muligt, og det kræver, at det bliver gødet. Så det skal vi have gjort, inden vi sætter en såmaskine i gang med den mark, der blev pløjet i går. Så skulle vi helst gerne have det her ordnet. Ja, såmaskinen her, de bruger faktisk ikke ret meget såsæd, kan jeg se. Det må være en eller anden form for fejl. Det kan ikke passe, den ikke bruger noget. Nu tror jeg faktisk, at hvis vores kære medarbejder ikke har glemt en hel masse over på den anden side derovre, så tror jeg faktisk, at vi er færdige. Det tager ikke lang tid med sådan en stor såmaskine. Blev vi ikke færdige heroppe? Og det tror jeg, vi gjorde. Nu prøver vi lige at kigge. Og det er mark nummer 15, og det ser ud som om, at der er sået hvede. Kan vi ikke forstørre det der? Det kunne vi godt. Der er faktisk ikke glemt noget som helst. Så ville jeg egentlig have været i gang med mark nummer 14. En ny såmaskine. Cosplay for at se, hvordan det går. Men jeg synes egentlig, at vi skal tage at køre op og gøde mark nummer 21 og nummer 30 op på den lille gård, vi har heroppe. Og hvad har vi så med af græsmarker? Så har vi nummer 81 hernede, men den kan jeg godt vente. Det der, det er noget, vi skal bruge til at lave noget ensilage baller ud af, tror jeg. Jeg tror ikke, at vi skal ensilere og køre i stak. Ja, det kan godt være, at vi skal det. Det kan godt være, at vi skal det. Men det er ikke planen lige nu. Det kan godt være, at vi kun tager et slet. Ja, det. Vi kan lige køre over og sætte ind i gang med at pløje en mark. Så bakker vi lige den her ind til at starte med. Sådan der. Sætter såmaskinen ned. Det er simpelthen synd, den ikke kan det der, som jeg gerne vil have, den skal kunne. Det er simpelthen lækker maskineri. Så hopper vi ud, lukker vi døren, og så siger vi tak for i dag til vores John Deere. Så tror jeg, at vi tager den her traktor her, den skal vi have i gang med at pløje. Og vi lukker lige den der. Det gør vi ikke, nej. Det gør vi der. Vi skal lige have rettet ned på plads og have hævet vores plov. Har fundet en mark. Og det har vi. Vi kan egentlig bare lige tage den her lige over på den anden side af gaden. Selvom den ikke er blevet gødet. Men det kan vi jo da gøre bagefter. Så. Det ligner over uvær, kan jeg se. Vi kigger derop. Den lukker ind, ja, dukker. Nu er jeg spændt på, hvordan den lige tager det med, at der er sådan, at der er en sti nede midt på vores mark. Og jeg tror egentlig, jeg har tænkt mig lige at prøve med cosplay herover også. Må ikke vi kan det. Så har vi lige sat hende i gang med at pløje. Og det, jeg ved ikke hvorfor hun vil køre skrå her, fordi at marken herovre i den her side er faktisk egentlig rimelig lige. Men jeg har sat hende til at
pløje på langs først, og så tager forærende bagefter. Og vi ser de streger der hen over traktoren, der inden der hun skulle starte. Det gjorde hun ikke helt. Først så startede hun faktisk lige med at køre derover. Det skulle hun ikke, men det gjorde hun. Når vi hopper ud og lader hende fortsætte med det hun er ved. Og så kører vi, så render vi over og henter en gødningsspreder. Det er den røde, der står der. Og jeg ved faktisk ikke, om der er noget i den. Det tror jeg egentlig ikke, der er. Så det skal vi også have hentet. Det kunne da være, at hvis vi nu var heldige, vi kunne... Hvad gør vi? Vi... Jeg tror egentlig lige, vi kører over og... Se om vi ikke kan få noget fra... Den såmaskine, der skovler over i. Det kunne da være dejligt, hvis vi lige kunne få det pillet ud. Vi skal bare have en frontvægt på. Det er vi nødt til. Ellers så tror jeg, det går rusten og galt. Det bliver om han spændt på i hvert fald til at starte med. Sådan. Så kan vi jo lige hæve den. Kør over og se om vi kan stjæle noget herovre fra. Det gør vi der. Der er faktisk en slange der, den må vi kunne bruge til et eller andet. Så prøver vi med den chat der, det var da et hårdt job at skovle derovre. Og vi kan lukke, det kunne vi også. Så skal vi om og se om vi kan få den her sådan frontvægt på. Ej, det er ikke nødvendigt. Er det det? Og det er det. Jeg kunne lige mærke den lige ved let. En lille bitte smule. Og det kan vi ikke have. Så blev det spændende. Nu skal vi over til nogle marker, vi aldrig har været over besøg for. Så det er jo lige lidt spændende altid, hvordan vi finder derover. Vi tager den her. Sådan. Så skal vi lige prøve at lave kortet stort, tror jeg. Jeg tror, vi kører ud herom. Det var ikke kortet, det der. Det var det der. Der er garanteret mega langt derovre. Jeg kan ikke lige se, hvordan vi lige skulle kunne komme derover med mindre. Vi er nødt til at dreje til højre her. Kører den vej her, vi plejer at køre. Men det gør vi i dag. Så kan vi jo lige se det lidt udefra, når vi kommer kørende med... Vi kunne lige tage og hæve den der vægt der. Det må slå en masse gnister hen af jord. Det var ikke nemt at styre udefra, faktisk. Så vi gør det her indenfra. Det er også lidt mere realistisk. Så til venstre her, så må vi jo sgu til venstre første gang, vi kan komme til venstre. Igen. Men der er der kun tre græsmarker, det er der faktisk ikke så meget. Nu har vi da en, der kører og pløjer igen, og vi har fået sået en mark, og den er gødet første gang.
Det skulle den gerne være, ellers så føler jeg mig en lille smule snydt. Det er her, vi skal ind. Det står der faktisk også der. Brems, brems, brems. Det var den her traktor her, der ikke bremset så godt som de andre. Det synes jeg ikke, den gør. Det er måske bare mig. Pyt med det. Så må jeg se, om jeg kan huske at bremse lidt tidligere næste gang. Og jeg tror, vi kommer lige derop. Lækkert! Og vejr, det er dejligt. Det er blevet 11 grader, kan jeg se oppe i toppen. Der var kun 4 grader i morges, da vi lige så den mark færdig. Så må vi se, hvor meget vi kan nå. På dag 3. Så må det jo være her. Og det går op på vores kreaturfarm. Det er det. Ja, de så nu ikke ret store ud i de græsmarker, men det kan da godt være, at de er større, end jeg lige havde forventet. Skal vi jo have fundet en indgang til marken? Det tror jeg faktisk, vi kommer om fra gården af herovre. Hvad har vi hernede? Der har vi i hvert fald indgang til den ene af dem. Og den tager vi lige på GPS'en, når vi lige har kørt den første runde. Hvad er nu det? Jeg ved det godt. Jeg tror, det er den her. Jeg troede, det var PTO'en, jeg havde glemt at sætte på. Som I kan se, så fandt jeg jo faktisk ud af, hvad der var galt. Det var da bare mega mystisk, hvorfor jeg ikke kunne køre med den bagpå. Men det kunne jeg ikke. Så nu kører vi med den her foran i stedet for. Og det kan da være, at vi synes, det er bedre. Jeg synes bare, det er mystisk. Fordi jeg har jo faktisk også slanger bagpå. Fordi jeg kunne ikke rigtig lige helt finde nogen kraftoverføringsaksel til den. Eller på den. Så jeg tænkte, så kører den nok med olieslanger, og det gjorde den egentlig også. Men dem kan man tilsyneladende ikke montere bagpå den traktor her, det kan jeg bare ikke forstå. Det var ligegyldigt. Nu kører vi med den her foran. Og så får vi gødet de her græsmarker ind fart. Det kan det nemlig ikke tage lang tid, for den spreder bare bredt den her. Så vi overlapper også lige en lille smule, når vi kommer herover af. Og her har vi nok kørt før, da vi kørte foran. Jeg tror ikke, det kan betale sig at slå den til. GPS'en, men så har der nogle streger at køre efter. Sådan. Det går jo alt sammen alligevel. Så er jeg faktisk snart færdig, men jeg bruger godt nok også, vi har snart brugt det halve af det her, vi har i. Så kan jeg om vi kan... Det har fået det hele her. Undskyld. Jeg fik lige noget i halsen. Og så har vi den mark herovre. Den er faktisk lidt større. Den kan vi egentlig bare tage herfra, tror jeg. Det er herovre hængselet sidder. Kører vi ind og finder os et godt hjørne at starte i. Det kan vi jo passende gøre heroppe faktisk. Ja,
den er lidt større, den her. Det kan godt være, at vi lige skal ned og købe noget kunstgødning et eller andet sted. Men så gør vi det. Men det vi skal have ud af de marker her, det er egentlig... det er kun for at få fat i nogle penge. Det er ikke fordi vi skal til at have noget køer eller nogen som helst ting lige nu. Det er bare for at udnytte, at vi kan tjene nogle penge på de marker her. Men jeg kan jo godt se runde baller og så de her bakker her, så har jeg da en idé om, at vi skal langt ud og hente dem, hvis hækken ikke stopper dem. Så det må vi se. Det kan jo være, at vi bare laver nogle... hø, det giver ikke så meget faktisk, men det giver da alligevel noget. Det kunne være rart, hvis vi kunne lave det i en silageballer det hele. Vi har slet ikke nok til den mark her. Men ikke vi kan hente noget lige herinde i et skur. Det tror vi kan. Det kan vi faktisk lige forsøge at gøre med det samme. Så. Det var herovre. Jo, lige over foran derovre. Så skal vi lige den skubbet op. Det må være her. Nå, det forsvandt selv. Så skal vi lige... den der. Og hvad skal vi bruge? Skal vi have... det kan være 1000 liter der. Det fik vi. Og så lukker den selvfølgelig ikke selv igen. Det tror jeg ikke den gør. Det kan vi lige gøre, når vi kommer ind på marken. Jeg tror jo, når man kører med den foran, og så man ikke har præsendingen lukket, og så der kommer en lille vindpust, så er helt traktorhvid. Det skal vi jo have gjort. Sådan. Jeg er om fra stien. Sådan der. Så er vi klar til at køre. Det tager nu heller ikke så lang tid. Det er... jeg kan godt lide små jobs. Egentlig fordi, at man egentlig ret hurtigt kan komme henover. Nu vil vi hellere køre pæn hernede i enden, så vi ikke ødelægger vores græs. Min plan var egentlig at have kørt gylde ud på dem her med en lille rød gyldevogn, men hvis vi ikke får brug for den, så kan vi da tjene nogle penge på at sælge den. Det var da måske også en god idé. Og ikke fordi vi har så mange penge lige nu. Når vi så også skal til at skifte såmaskiner og det hele, jeg ved simpelthen ikke, hvad det kommer til at koste. Og det er da en ret stor mark alligevel. Det så det altså ikke ud til over på kortet. Eller på vores lille minimap. Men så får vi da lavet noget produktivt arbejde i dag. I episoden i går, der synes jeg egentlig ikke, vi lavede andet end at køre rundt. Men det vi kørte efter, det var vi jo nærmest nødt til jo. Skulle jo have givet grisene noget vand og sådan ting. Jeg kan faktisk se vores... der er faktisk ikke ret langt hjem herfra.
Jeg kan se over, lige over på den anden side af det skov, der ligger mark nummer 10 faktisk. Nu kan jeg ikke huske, om vi har kørt. Nej, det har vi vist ikke. Så er vi faktisk nu ved at være færdige med det job. Så kan det være, at det bliver tid til at få skiftet togmaskinen. Kan vi jo lige slukke den? Nej, vi kan da lige gå ind og kigge, om vi har fået det hele med. Det har vi... Da, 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 da. Ej, vi mangler lidt på den mark der. Det er da ikke nok at være. Ellers har vi faktisk ramt det ret godt. Og hvordan ser det ud med den blå der? Hvorfor... Hvorfor viser det, at den har fået to gange? Åh, vi kørte gylder, og så sort vi. Ja, selvfølgelig, din tosk. Det giver jo to gange gødning. Så kan vi køre hjem med den her. Og de lover der, dem lukker jeg altså ikke. Så, hvad hedder den gård her? Den hedder Mountain View. Det er nok fordi, der er en rigtig god udsigt herfra. Men nu er jeg nødt til lige at... Jeg kan jo ikke se noget for den store tank der foran. Så er det rart nok, at man lige i et spil kan kigge herud. Måske egentlig bare prøve at tænde lys på den, så kan jeg jo se, om det var forlys eller baglys, der var på den der gødningsspreder. Men... Jeg synes bare ikke lige, jeg ved ikke, hvad man skal køre med bagved, når man kører med den her foran. Fordi den har jo noget af en spredevidde. Og hvis den skal køre gøde, mens man enten pløjer eller laver et eller andet, så kommer det godt nok til at koste mig rigtig gøde. Så jeg har ingen idé om, hvorfor den skal sidde foran. Med mindre den passer på en eller anden såmaskine. Men det tror jeg ikke, den gør, for så vil den jo ikke sprede. Så må vi jo skulle til højre. Så en stor vej, så kan vi dæmme give noget gas. Og så kom hjem med en fart. Grunden til, at vi bruger en masse af tid på at pløje alle marken, det er jo for at få 100% produktivitet med 3 gange gødning og 1 gang pløjning, så får vi virkelig noget udbytte ud af det. Det skulle vi gerne have. Så vi ligesom har penge til alt muligt. Vi kommer også på et tidspunkt til at skal købe noget foder til grisen. Jeg tror ikke, at vi har nok hen over sommeren. Jeg tror simpelthen ikke, vi har. Så skal vi egentlig have fundet et eller andet godt sted at sætte den her. Og den tror jeg, vi kører ind og sætter af herinde. Fordi den skal vi jo... Jeg tror, vi skal bruge den her traktor til at køre ned og købe en ny såmaskine. Det vælger vi lige at sætte herom. Det må være der omkring.
skal han sænke det. Ja, med den. Vi kunne egentlig også køre ned og sælge den lille. Det tror jeg egentlig, vi gør. Jeg tror, at nu sætter vi lige den her frontvægt, der sidder bagpå. Hvad hedder det så? Hedder det en bagvægt? Ja, jeg ved det ikke. Sådan. Jeg gider ikke at lukke den dør der, for vi skal faktisk snart ud igen. Den der lille støvsuger, eller rengør, eller hvad det nu er, der står derinde, den ved jeg faktisk heller ikke lige, hvad vi skal bruge til. Lige nu der irriterer den mig bare hver eneste gang, jeg kan se de der, der kommer frem. Se, det er den her lille kuen så maskine med rosa hav, vi faktisk overhovedet ikke får brug for. Men den kan vi lige så godt bare få nogle penge for. Nu må se, skal jeg hæve den for at køre? Det skulle jeg ikke, den skal jeg sætte ned her. Kan jeg nok vide, om det også bare går herom og så. Det var det. Det var da bare lækkert. Så kan vi lukke døren, for nu skal vi lige ud på en lille køretur. Hvis vi kan få det hele hævet. Hvis vi nu hæver havnen, så hæver det hele vel. Det gjorde det. Ned til maskinhandleren. Og købe. Og sælge. Nå, det går da fint over på den mark derovre. Jeg er da faktisk glad for, at jeg kunne få noget til at virke. Og dernede, der ses vi om et øjeblik. Så er vi her faktisk. Og jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal sætte de her maskiner herhen. Så skal vi bare prøve at sætte dem her. Begge to. Og jeg skal nok have den ene sat først. Nej, det ved jeg egentlig ikke, om jeg kan. Det kan da godt være, at jeg kan sælge dem på en gang. Glemte jeg at åbne døren. Sådan. Så slukker vi den der, hopper ud, og så er jeg spændt på, hvad vi kan få. Vi kan faktisk få, det er kun for det øverste, vi kan få 19.800. Det var lækkert. Så er jeg spændt på, hvad vi kan få for havn. Den kan jeg ikke sælge. Det kan jeg ikke forstå. Nå. Men det kan da være, at vi kan sælge den, hvis vi nu går herind. Så ved jeg godt, så får jeg 20% mindre for den. Men det var da mystisk. Den får 11. Ja, jeg har fået en par tusind mere for, men nu prøver vi lige at sælge den herinde. Det lykkes. Det var faktisk 40.000. Det var lækkert. Skal vi ind og se, hvad han egentlig har herinde. Det var bare værksted. Ja, det havde jeg egentlig rendt ud, det bare var. Men jeg skal ind og se, hvad han havde derinde. Så skal vi ind og købe den her sensormaskine. Og det bliver ikke et mod. Det bliver den der. 52.000 koster den. Hvad? Hvor er jeg? Det ser ud som om, at jeg er havnet inde i motoren på min traktor. Der er mit sæde. Så kom jeg ud. Her var såmaskinen. Og den glæder mig til at prøve at køre med. Det blev ikke en her episode. For tiden den er gået. For i dag. Og med køb af en ny såmaskine. Lidt bøvl med noget gødningsbredere.
vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.